Yes. Tror saft. Klokken 5. Det er meget sjovt, og det var derfor, jeg købte den. Købte 200. Jeg kan lige gå ud og lænse lidt. Det er derfor, jeg købte den, for at prøve at køre. Men det er nok også, i virkeligheden er det nok lidt. Nej, det har vi ikke tomt tid til det. Det er jo 10% frem. Så er jeg tilbage. Jeg skal skifte kameraet nu. Yes, 8% strøm. Nej, det ser jo meget nemt ud at køre sådan tom. Jeg tror bare, det er bare at lige putte gasundtaget op og slippe bremsen der. Det er så nemt, at det er så svært, ikke? Det har noget at gøre med, med hældningen på banen. Hvor mange grader hældning også. Og noget at gøre med vægten på toget og hvor langt. Pludselig skal man altså ikke bare køre, man skal så altså stoppe toget vist helt præcis steder, så man skal også bremse ned i forhold til, hvor man skal stoppe, jo. Og det var noget at gøre med også med hastigheden, også hvor hurtigt man kører, og vægten på toget, og hældningen. Det var noget at gøre med fysikkens lov også. Og så også noget at gøre med, hvor meget den drejer banen og sigtbarhed og sådan noget. Så der er så mange ting, også hvor træt du er selv og sådan noget. Og også noget, hvor trætter du, udmattet og trætter du er selv, med langsommere sådan skal man køre. For det er med mere tid skal man have for at reagere også. Så det er altså ikke bare, det er bare sådan lige ud af det, bare slippe bremsen og så sætte lidt gas og lidt acceleration på motoren, du ringer til køren, så nemt er det ikke, når man skal sådan køre med den, jo. Man skal også overholde en køreplan, jo. Det er jo meningen, man skal komme til tiden. Der er jo en køreplan, man skal overholde, jo. Det er jo ikke bare sådan et hyggetog, man kører. Man skal køre bestemte tidspunkter og være bestemte tider på bestemte tidspunkter. Så det er så ikke nemt. Jeg har heller ikke forstået mange af de der missioner. Men der er 4% strøm på, så vi skal faktisk have skiftet kamera, men det er kun godt, fordi så har 2 timer på et bedre kamera. Så men lad os lige suge det sidste strøm ud. Med 4% strøm. Lad os lige mens jeg gør det, lige gas ned til 13. Yes, velkommen tilbage. God aften, så er det alle kabler, der går til os der. Det er en 5 minutter siden, jeg blev færdig med kaos og videoer for nat.
Der er 14 videoer nu, plus den her, det er 15, så der er altså 15 videoer mere nu, til at, der er 14, der er 8, der er klar, plus er der 6 på den her. Kameraet ved at der er 3% strøm, der er 5, og når lige er det lykkes at stands på det der ammunionstation, nu skal vi til Marseilles. Så lad os skifte kameraet her. Det er en lidt mærkelig måde at lave gamevideo på. Så det er sådan mere vigtigt at få bunden med. Yes. Vi har 2% strøm, så lad os stoppe videoen på den her. Klokken er 5. Jeg kan ikke bare køre 100-250. Yes. Men der er så 6 videoer på det her kamera. Så er der 8 videoer der. Det er så. Det er 14 videoer. Så kan jeg have video nummer 15 der. Så lad os oplade kameraet.